here we go. Her har vi et mega fedt lysshow. En gang i timen er der lysshow, hvor det hele det blinker, og der spilles julemusik, og det er mega hyggeligt. Så jeg tænker i hvert fald, at jeg vil derop næste år igen. Mega fedt sted, mega flot. Og hvis man elsker julelys, så er det jo stedet, man skal hen. Men hold op et lysshow, der var her. Og stjernerne blinker. Og det var jo helt magisk. Fuldstændig fantastisk. Se det her. Jeg tror, det hele løber så op. Vi kan gerne se det her. Oh my god. Og det bliver bare ved her lysshow. Det er så flot. Mega flot. Mega flot. Det er super godt lavet dog, det synes jeg. Det er en køretur værd. Og så er vi ved at nå afslutningen på lysshowet her. Det er virkelig flot, hvor det bare slutter af med, at hele træet det bare lyser. Sådan. Virkelig smukt. Og så har vi også set de her mega seje pingviner, der står sammen. Hvor kæft, de er søde. Og de står bare og synger. Hvis ikke det giver folk en lille smule julestemning, så ved jeg sgu ikke helt. Jeg synes i hvert fald, at jeg blev helt julestemning af det. Men så er det også ved at være tak for denne her video. Og jeg håber, at I kunne lide den, og at I vil se med en anden gang. Og så husk at like. Og så ses vi jo nok på et andet tidspunkt. God aften alle sammen. Vi slutter af med en kakao. Mys.